Er du ked af det? Så kommer det her også lidt. Brian, du har ikke taget det hele. Hvem er det, der ikke kan spise op? Det er mig. Ja. Hvem er der i træning? Jeg synes, det bliver stille over bordene nu. Så kommer Christian til at hitte lidt. Det kan ikke sluse i. Jeg kan ikke holde det ud. Det var første lige. Der er kun godt 37 sekunder igen. Ved I hvad, der ikke er godt, når du er det, Claus? Hvad? Det var ikke dig. Det er din sådan en skulle sej. Ja, er du ved at føde, eller hvad? Jeg skal have mælk der. Lad mig det virker. Der er gået 1 minut og 16 sekunder og 17 18. Det skal være sødt med mælk, men det virker ikke. Brian, hvad er det, du slår? Ej, men du er enig i det. Christian, er du fuld eller hvad? Brian, bare 10 sekunder endnu. Sagde 5 minutter. Eller sagde I kun 2? Nej. Du har det noget, Brian. Brian, vil du have en mere? Skal jeg finde en mere? Nogen, der giver godt musen, der skal mere mælk til toppen deroppe. Pas på, der er ikke mere mælk tilbage. Jeg sætter den her på YouTube bagefter. Nej. Drik altså ryggen, Christian. Claus, du ser lidt sej ud. Det kunne være det her. Hvad med nok? Hold nu op. Hvorfor helvede bare? Kylling. Julian! Ej, det er sejt. Så sejt. Hvor er han sej. Hold mælken i munden. Ej. Hvad hedder den sidste? Claus, hvem er den sidste derude? Det er Christian. Christian, han må godt nok sej. Du sidder og ser noget koldt ud. Det er min svigersøn. Jeg skal lige kigge på det bagefter. Det er ham, der har dyrket. Nå, det er ham, der har dyrket. Det kan være noget træning. Han kan ikke. Hvordan vasker man herinde? Brian, du har gæster. Hold med dem. Man vender ikke ryggen til sine gæster. Man kan overhovedet ikke se det på dig. Jeg sidder bare og klubber halvdelen. Tager en bag. Det er sådan noget sår. Claus, du ser godt ud. Nej, jeg har mærket. Du har ikke spist den endnu, eller hvad? Jo. Er det verdens stærkeste? Det er en tandmølle, du har. Det er ikke verdens stærkeste. Sveder du, Claus? Nej, det er nej. Prøv at jeg kan have plads. Kæft, hvor de er seje. Kom nu væk. Ej, Niklas. Har du der blive andet? Vi tager det med. Har du dem alle sammen med? Men lige nu der tonser vi rundt som en. Ham der sidder der i en fin rødskort, der er kastet. Der er slet ikke stort tilbage til dem, der tør at lægge tungen. Ja, det kan du ikke. Ja, må lige vente lidt. Hvorfor er du ikke med, Finn? Hvorfor? Der var kun 4. De havde kun 4. Det er kun 4.
4,5 minutter. Den ene er 50, 62, 53. Det bliver værre. 54, 55. Gør det det? 56, 57. Det smager faktisk få. Hvad er det? Er det 5 minutter nu? Ja, stop. Men der er ikke mere mælk. Ja, det skal da ikke undre mig. Jeg tror heller ikke mælk. Det tror ikke, det er på noget nu. Nej, det er Men de smager mere end mange andre chilier. Ja, det gør de. Man kan også i længere tid. Ej, I skulle seje I to. Hvem mælk? Jeg sidder og meget stille. Sveder, vi har varme. Han har fået sin onkel. Ej, hvor er det godt, det der. Fuck, hvor er de seje, de to. Hvad? Og det var jo en stor en af de steder, og de er bare afsted. Ej, det er så cool, mand. Jeg tror godt, man kunne tjene penge på at sælge en mælk til en kilo. Ja. Nej, jeg tror ikke, mælk hjælper. Må jeg lægge den på? Må jeg lægge den på face? Når du har mælken i munden, så sviger det. Så han nej til Det gør det. Vi har heller ikke så meget i munden mere. Jeg sagde nej til det. Og jeg sagde, Det er det samme. Ej, det passer ikke. Har han ikke spist det? Jo. Har han ikke spist det? Ej, det har han ikke. Han snyder, ja. Jeg bliver stadig i rose ham, så tror jeg. Ja, han har spist det. det har han. Det kan godt være, fordi det er små børn, de står og kigger på. Det er garanteret, når de to slår. Ja. Og skal du ikke skære dig sådan rundt? Kæft, hvor er de seje. Det er godt gået, dreng. Ja. Ej, det var ærgerligt. Claus, jeg filmer stadigvæk, fordi Brind han står stadigvæk derom og skæver sig. Det tror jeg også lidt. Nå, fuck, man, jeg blev... Ej, jeg blev bekymret for Niklas på tidspunkt. Ja, det er sejt. Det er, bagefter så bliver han glad over, at han har gjort det der. Det skulle da blive leveret til børnene til hele næste uge. Ja.